Nu skal jeg se, om jeg kan få den her Zoom-forbindelse til at virke. Hvis du ikke er der. Nå, jamen, jeg kan se jer. Hej med jer. Kan I overhovedet høre mig? Nej, der er ikke noget lyd på. Hvis I vinker, så ved jeg, at I kan høre mig. Prøv lige at vinke. Ja, I kan godt høre mig. Jamen, det er bare så fint. Jeg har et problem. Det er lidt pinligt, men jeg har et problem. Jeg kom her i sidste uge og skulle ud og lige sondere, hvordan der så ud i Flintholm går. Kommer jeg til skorstenene? Kan jeg komme ned af skorstenene? Kan jeg komme til at aflevere gaver? Det er sådan lige en sonderingsrunde. Og så ved det lille hus ude på legepladsen, der bliver jeg overrasket over, hvor småt det er, og der ikke umiddelbart er nogen skorsten. Jeg bliver simpelthen rundtosset og forvirret. Og i forvirringen, så kommer der 4 unge fyre over fra kollegiet. De tror ikke på julemanden, så derfor bliver jeg jo nødt til at gemme mig. Så jeg gemmer mig og glemmer at få sengen med. Og da de er gået, ja, så løber jeg ud og tager rensdyrspanden og hele vejen til Grønland. Og så er det, jeg tænker, nej for dagen, jeg har glemt sengen. Og derfor så vil jeg spørge jer, jeg kan se, der er en masse børn, og det er rigtig godt, for de er så dygtige. Vil I hjælpe mig med at finde min sæk? Altså sidst jeg havde den, var den i det lille hus ude på legepladsen. Og I må beholde, hvad der er i sækken, bare I finder den. Og I kan aflevere den til Rolf. Han har en fætter, der bor her lige nede ved siden af Grønlandsvej. Og så kan han give mig den, hvis jeg ikke får den. Så kan jeg ikke aflevere julegaver. Det er et problem. Så vil I ikke nok hjælpe mig. Vink lige, hvis I har forstået, hvad jeg siger til jer. Ja, så god. Jamen, så vil jeg bare sige tak for hjælpen på forhånd. Og så, nej, nu ryger forbindelsen. God arbejdslyst.